trouble when you're walking. Vores fantastiske samstemme på den her video. Og så like of the cold hawk. Nej, det kommer lige til Gud. Trouble, make it. Nej, det er ikke. Mega. Jeg ved ikke, om jeg tror ikke, hun skal med. Det er bare trouble. Og trouble. Det var lidt upassende. Jeg skal helt klart være lyd på de her videoer. Nej, Adam, for helvede, nej, nu skal vi slå på det, din. Gid, mand. Fuck, nu er det bare ødelagt det hele. Nu bliver vi nødt til at starte forfra. Det går jo bare, hvis ikke. Nu bliver vi nødt til at starte forfra, Adam. Hvad fanden laver du, mand? Så det er en helt ny blanding også. Okay, er I klar? Jeg ved ikke, hvad jeg skal hårdt nok. Ja, kom. Jo, Jeg vil gerne gøre det, hvis du ikke tør mig. Fuck det. Ja, det der var ikke et særligt godt bevis for, at det knækker. Au! Jeg tror bare, du skal finde mere opfra, så man faktisk kan se det. Ja, okay, fint. Vi kan bare hælde det sammen her. Må jeg godt? Du må gerne stoppe med det. Jeg har lavet en kugle. Det kan godt, at du skal filme det i fast form også. Og så prøv at lade det flyde. Det var ikke så fart, at det flydende. Nu er du cremet ud på bordet. Det æder bare batteriet på min telefon. Ja, men ærgerligt. Totalt grimt. Den kan alt muligt, ikke også? Til gengæld har den kun sådan en batteri til en halv time. Ja, de der telefoner skal jo lades op hele Hvad tiden. sker der, hvis man sætter ild til Fucking det? til. Ikke så meget. Nok ikke sådan noget. tror jeg. Jeg tror, det bliver lidt sort. Tilbage til mig senere igen, eller Skal jeg? Okay, jeg står bare med at filme Hvad er nu. det for damp eller? Okay, Max, så lige vise det der. Vi kan også vise, at vi kaster det på et eller andet. Okay, godt. Nu,